Stefan Bæk, du har vundet Nattok. Ej, prøv lige at forklare om den her tyske turnering. Hvad er det for noget? Jamen, det er faktisk lidt, lidt nationalt. Det er delt op i regioner i Tyskland, og så er det sådan lidt mindre løb. I stedet for at ligge og prøve at kvalde ind til Adak, så er de gode til at få nogle, komme ud og køre på nogle af de her baner, der er med i Adak-kalenderen. Og niveauet er måske ikke helt på samme måde som Adak, hvor det er mega højt niveau jo. Så er det egentlig for at komme til udlandet, men egentlig vide, at du kommer til at køre 3 heat eller 2 heat eller hvad der er. Ja, fordi uanset hvad, så giver det et eller andet, det der med at komme ud over grænsen, ikke? Ja. Og komme ud og køre om kap med nogle andre. Ja, hvad er det for nogen, der kommer? Er det kun tyskere, eller hvad? Nej, der er faktisk rigtig mange danskere, der er begyndt at se den serie her. Vi begyndte at køre den for, det er nok 5 år siden. Ja. Og så er der kommet flere og flere til. Jeg ved, der er et par stykker, der ligger og kører dem alle sammen. Ja. Nu kører vi bare lige dem, der lige passer ind. Det er helt sikkert noget af det, der har rykket mig før i tiden også. Det var det der med, at man ikke ligger og kører mod de samme navne hver weekend. Og så komme ned og køre mod nogen, du ikke kender, og sådan noget. Det giver helt sikkert noget. Ja, hvor du har fokus på racet, ikke ham der, han plejer at køre fremme-agtigt, ikke? Og det er tit det, jeg har problemer med. Det er, at ham der, han kørte fremme sidste weekend, så nu kan jeg ikke køre fra ham igen. Det er der mange, der siger, at fordi det ser godt ud, når du kører på motorcyklen, Stefan. Men hvis man skulle kaste din hjerne helvede til, fordi det er lige præcis det der ødelægger det mange gange for dig, det er rent psykisk. Fordi du tænker for meget. Jeg kunne også tydeligt mærke det over i Svebølle, at jeg egentlig er godt med fra start, men mit hoved det kører bare på overarbejde hele tiden. I stedet for bare at køre det cross, jeg egentlig godt kan finde ud af. Og det viser jeg måske lidt mere i anden heat, hvor jeg ikke er med fra start og bare får lov til at arbejde. Så det er noget, vi stadigvæk arbejder på. Men så jeg tager det også sådan lidt, som det er nu. Og så nyder jeg at være med i front. Ja. Men du har jo ligesom bygget på til den her sæson. Er du der, hvor du selv har ønsket, eller har du måske for store forventninger til dig selv? Nej, det synes jeg egentlig ikke. Jeg har jo hele tiden et mål for sæsonen, men jeg har også mange delmål i løbet af sæsonen. Og det første mål, det var at komme i top 10 over i Næstved, og det lykkedes. Og så begynder vi bare derfra og ligesom skrue forventningerne mere og mere op. Og jeg synes, når mere jeg får kørt på cyklen, og nu er det også et nyt team, jeg er kommet ind under, og vi skal lige lære hinanden at kende og sådan noget. Så det er allerede blevet meget bedre, og jeg føler også, at jeg kan matche farten bedre i år, end jeg kunne sidste år, hvor jeg døjede lidt med nogle skader og noget. Og så har jeg fuldstændig styr på maskinen, den har du ventet dig til nu? Også, ja, det synes jeg. Helt sikkert. Det er en mega fed maskine, og der er nogle gode folk omkring mig. Jeg har Martin med ude til løbende, og jeg skal slet ikke tænke over noget. Det er bare at sætte sig op og køre, så det er... Han snakker det med mig. Ja, har jeg fornøjelse. Ja, der er gang i en, det er motormund, det der. Altså, over i Svebølle, der kunne jeg høre, hver evig eneste gang, jeg kørte over mål, der kunne jeg bare høre, han råbte inden for at pakke med. Jeg tænkte, hej. Det var fedt! Ja. Hvad skal du køre resten af året? Nu siger du, første delmål, det var top 10 Næstved. Ja. Og det fik du jo indfriet. Fik du også indfriet dit delmål i Svebølle? Ja, helt sikkert. Nu begynder jeg at nærme mig omkring det der top 5, som jeg egentlig... Det er der, jeg gerne vil ligge, jo. Starteren. Kommer jeg med fra start, så tror jeg, jeg har fart til det. Jeg har helt sikkert kondien til at være med der. Har du svært ved at skabe farten selv, hvis ikke du får en god start, eller hvad? Nej, det synes jeg faktisk ikke. Nogle gange er det bedre, at jeg kommer nedefra. Der er lidt mere... Jeg får måske kørt mig lidt træt, hvis jeg kommer til at ligge for mig selv. Og der får jeg svært ved at skabe med fart, men... Er jeg med fra start, så synes jeg egentlig, at jeg er god til at holde farten, men er jeg ikke med fra start, så er jeg god til at være jagt hele tiden. Det er ikke der, at jeg mangler noget. Det er egentlig bare at blive vant til at ligge med i toppen. De kører stærkt i forrest, jo. Det gør de også. Og så som du siger, sidste år, der døjede du med nogle skader. Den der consistent med hele tiden at få lov at køre uden at holde sig skadesfri, det er jo næsten det, der flytter en mest. Ja, helt sikkert. Det har meget at sige. Og heldigvis har jeg ikke haft nogen skader i år, og det kører bare. Skal du køre flere af de der udlandsregioner, halløj? Jeg ved ikke. Det var faktisk et rent tilfælde, jeg kom til at køre den der i weekenden. Victor skulle ned og køre den, og så har jeg sagt, at jeg gerne ville tage med ned og hjælpe. Ja. Og så tog vi... der var fuld booket dernede, jeg skrev til den.
så tænkte jeg, vi tager crosser med, så kunne det være, der en, der ikke dukker op. Og så fik jeg så lov til at køre med. Jeg tror, vi var vi 60 kører, ja. Så det var sgu meget fedt. Og så stjal du hele lov. Ja, så stjal jeg. Ja. Ej, det er jo fedt nok alligevel, når du siger, at 60 kører, så man alligevel vinder. Ja. Fordi så, der må jo også være nogle A-kører imellem, som egentlig kører fornuftigt alligevel. Ja, jeg snakket med nogle af dem, og der er jo nogen, der ligger og kører med til ADAC og sådan noget. Nogle youngster kører, der bruger det her også. Ja. Men nu, hvis du havde vidst, du skulle køre, ja. Har du så reageret anderledes? Nu kommer du ned, hov, der er en plads, der er en, der bliver væk. Nå, jamen, så kører vi. Nej, men jeg har faktisk altid kørt godt ned til det der. Og det er nok fordi, at jeg lægger alle forventninger væk. Og så kører jeg egentlig bare mit race. Men er det ikke også noget, du kan overføre sig til den danske? Jeg prøver jeg meget på. Det er også, det næste ved, der var helt sikkert nervøsitet, og det fik jeg at vide, at jeg så nervøs ud hele tiden. Og nu er jeg egentlig bare blevet. Altså hviler mere i mig selv ud til løbet, når længere vi kommer frem i sæsonen, synes jeg. Stefan, i hvert fald tillykke med det. Jo, tak. Vi skal lige have fat i Peter Børger, der står en og pisser derovre i skrænden. Og det kunne jeg ikke finde på i hvert fald.